Jeg ser måske lidt fjollet ud, men det er fordi, jeg har udviklet et myreforløb, og de her antenner er blevet brugt sammen med en masse børn på Norsk Skole. Jeg kommer nemlig fra Norsk Skole, eller jeg er lærer på Norsk Skole, og jeg hedder Mette Pedersen. Og udover at være lærer, så er jeg heldig at få lov til at have 2 dage med Nationalpark Thy klasseværelset. Og det er faktisk derfor, jeg står lige her. Jeg vil gerne fortælle lidt, fordi jeg synes, jeg har lidt at byde på. Jeg håber, at jeg kan være med til at hjælpe jer lærere. Jeg vil nemlig rigtig gerne med ud og udvikle nogle undervisningsforløb, der selvfølgelig lever op til de nye fællesmål. Og udover at udvikle nogle forløb, så håber jeg, at jeg kan komme med nogle klasser med ud og praktisere og afvikle et forløb ude i Nationalpark Thy. På mange skoler der har I fået en misbænk, og der har jeg lavet en hel del forløb til. Misbænken kan man jo se lidt som en model i forhold til, hvordan det er ude i Nationalparken. De levevilkår, planterne har, kan man godt se i forhold til misbænken. Så der er simpelthen lavet nogle forløb, der passer dertil. Så den sidste mulighed, jeg også synes, jeg kan byde lidt på og kan hjælpe med, det er, at I kan lave nogle fælles skoleudflugter. Vi har for eksempel her på Norsk Skole en tradition for, at vi tager ud i Nationalparken 1 gang om året. Og der lavede vi blandt andet forløbet her med myrerne. Og se 200 børn ude i Bøsterande som myrer og opleve den adfærd, der er omkring at være myre, det er en fantastisk oplevelse. Udeskole, det synes jeg er enormt vigtigt, fordi jeg ved, at det gør indtryk, og det sætter spor hos eleverne. Derfor håber jeg også, at jeg lærere derude i folkeskolen, friskolen, hvor I nu er, at I har lyst til at lave et samarbejde sammen med mig, så vil jeg hellere gerne hjælpe jer, så jeres elever også får gode og unikke oplevelser ude i vores Nationalpark Thy.